Lad os prøve at se lidt nærmere på nogle integraler, der er til at håndtere uden alle for mange kunstarter. Så lad os prøve at se på den her funktion i første omgang. Vi kan finde integralet af x i anden fra, lad os bare sige, fra 1 op til 3. Og så skal vi se, om vi kan finde ud af, hvad den her størrelse egentlig skal være. Og det vi har fået at vide tidligere, det er, at hvis vi har et integral på den her form, at vi har grænserne lille a og lille b af en funktion f af x, så er det det samme som værdien af stamfunktionen evalueret af den øvre grænse minus stamfunktionen evalueret af den nedre grænse, hvor sammenhængen mellem lille f og store f er, at den afledte af store f med hensyn til x, det giver lille f. Så langt så godt. Så vi skal se, om vi kan bruge det her til at finde ud af, hvad er værdien af det her integrale. Men inden vi giver os i kast med det, så vil jeg lige prøve at se, om vi kan skitsere os frem til, hvad den her værdi sådan cirka bør være. Først så tegner jeg et koordinatsystem, hvor vi har 1, 2, 3 som værdier her, og så heroppe er der sætter vi lige nogle tegler på, og det må, for at vi får plads til det hele, så lige er lige 2, 4, 6, 8 og 10 heroppe. Så kan vi prøve at indtegne den her funktion x i anden. Og x i anden, den går igennem 0,0, den går igennem 1,1, og så igennem 2,4 her, og igennem 3,9, det er cirka heroppe. Så det er altså en funktion, der så nogenlunde ser sådan her ud. Og det, der så bliver spurgt om med integralet her, det er, hvad er arealet i det her område? Og i hvert fald, hvis vi ser på, hvad afstanden hernede er, så er det går den fra 1 til 3, så det er en afstand på 2. Og så skal vi så lave sådan et eller andet gæt på, jamen, hvad er det for et areal, der er under kurven her? Vi har en værdi på 9 heroppe, vi har en på 1 her. Det vil sige, at tager vi gennemsnittet af de her to, så får vi 5. Så det er måske ikke helt skævt at sige, at arealet af den her, det er omkring 2 gange 5. Men vi kan også se, at kurven trykker lidt nedad, så arealet er nok en anelse mindre. Hvis det var en ret linje, så ville det se sådan her ud, men vi har en forskel mellem den grønne kurve og den røde kurve, som vi skal trække fra det her gennemsnit, så arealet det er sådan i størrelsesorden 2 gange 5, altså i størrelsesorden 10. Men lad os se, om vi kan finde en lidt mere præcis værdi ud fra matematikken herop. Så det, vi skal starte med at gå på jagt efter, det er, hvis vi nu ved, at f af x, det er den her x i anden, hvad skal stor f af x være, for at den afledte, den her d, det x af stor f af x, at den afledte bliver x i anden. Så vi skal have bestemt den her størrelse. Så langt så godt. Når vi differentierer ting, så i hvert fald når vi differentierer ting, der er polynomer, eller x opløftet i en størrelse, som vi har her, så kan vi bruge den her regel, der hedder dx, at x opløftet i n, det bliver det samme som n gange med x opløftet i n minus 1. Og det vi kan se, det er, at vi, når vi differentierer noget, så bliver den eksponent, den potent, som x opløftet i, der trækker vi 1 fra. Så hvis vi nu har noget, der hedder x i anden her, og vi skal have noget, der differentieret bliver noget til x i anden, så kunne det være, at f, stor f af x, skulle være x i tredje. Lad os se, om det her holder. Så vi tager d af x af x i tredje, og så bruger vi reglen herover. Eksponenten her, eller potensen, det er 3, så den trækker vi ned foran, og så har vi 3 gange x i n minus 1 eller 2, og der er vi ret tæt på, og alligevel så er vi lige et stykke fra, fordi vi har den her faktor 3,
vi er gået galt med. Men hvis vi nu deler begge sider med 3, så kommer det til at passe sammen. Så det her tal slipper vi af med, og så siger vi en tredjedel herover. Så har vi fundet vores stamfunktion. Så f af x skal være en tredjedel x i tredje. Godt. Og det kan vi så bruge, når vi skal bestemme værdien af vores integral fra 1 til 3 af x i anden med hensyn til dx. Fordi nu kan vi så tage vores stamfunktion, og det vil jeg lige skrive på en lidt anden måde. Vi skriver vores stamfunktion, altså den her, en tredjedel, gange med x i tredje. Og så skal jeg sætte mine grænser ind. Den øvre grænse, det er x lige med 3, og den nedre grænse, det er x lige med 1. Og sætter jeg de her grænser ind, så får jeg følgende. Vi har en tredjedel, og så i stedet for x, så er den øvre grænse, det er sådan noget med 3. Opløftet i tredje, minus, så har vi en tredjedel gange, og så nedre grænse, det er tilfælde, hvor x er 1, opløftet i 3. Og så lad os se, om vi kan forsimple det her lidt. Vi har en tredjedel gange med 3 i tredje, det er det samme som 3 i anden, minus, og så har vi en tredjedel gange 1 opløftet i 3. 1 opløftet 3, det er 1, og så har vi en tredjedel tilbage. Så vi har 9 minus en tredjedel, eller 8 plus 2 tredjedel. Altså 8,6667, eller hvor langt vi nu har lyst til at fortsætte. Så det er den præcise værdi af integralet, når vi bruger resultaterne fra integrationen, når vi løser den matematisk. Og den stemmer okay overens med vores eller estimat af, at arealet var cirka 10, og nok en eller anden smule mindre, fordi vi havde det her areal, vi ikke havde fået godt gjort i vores approximation. Så på den her måde kan man tage et integral af en simpel funktion, og hvis man så kan finde stamfunktionen til den funktion, så kan man indsætte og bestemme værdien af integralet.